Jeg er en pige i start 20'erne med en efterhånden ærgerlig historik, når det kommer til venner og sociale fællesskaber. I folkeskolen og gymnasiet oplevede jeg en del gange, at de andre i klassen ville mødes uden mig, hvorefter jeg senere på sociale medier kunne se, hvad jeg ikke var blevet inviteret til. Det har resulteret i, at jeg den dag i dag har svært ved at åbne op for nye mennesker og frygt for at blive såret. Efter gymnasiet tog jeg på højskole, og det var helt fantastisk. Forbandelsen var brudt, da jeg tog derfra med 8-10 virkelig gode relationer. Det gik super fint i starten. Vi mødtes af flere omgange, hvor jeg blandt andet tog initiativ til at ses både på restauranten, værtshus, café og i min lejlighed til min fødselsdag osv. Efterfølgende har jeg flere gange set på sociale medier, der er blevet holdt sammenkomster med størstedelen af gruppen, uden jeg er blevet inviteret. For eksempel nytårsaften 2024, hvor jeg kunne sidde derhjemme med mine forældre og se gruppen fejre nytår sammen. Derfor konfronterede en af pigerne ansigt til ansigt, da jeg virkelig ikke forstår det. Det vidste hun ikke lige, men hun skulle nok være opmærksom til næste gang, var svaret. Her forleden var der så igen billeder på Instagram, hvor det hygger sig uden mig. Det skær i mit hjerte. Jeg endelig følte mig som en del af et fællesskab. Så hvad gør jeg? Jeg overvejer at invitere dem til en fiktiv fødselsdag med udførte invitationer og hele svineriet for så aldrig selv at dukke op. I håber om at sende et tydeligt signal om, at det simpelthen ikke er okay at behandle andre på den måde. Men hvad tænker monopolet? De bedste hilsner, fine der har fået nok, Emma. Maria. Og det kunne på mange punkter være mig, der har skrevet det her brev.